alle gæster om at blive siddende lidt endnu, indtil kaptajnen har slukket sikkerhedsbæltet, og vi skal bede om, at I holder midtergang og alle nødgange fri for alt håndbagage. Tag et kig rundt omkring jer og på gulvet og i stolelommen, så I ikke glemmer nogle ting her ombord. Og vi skal også bede jer om at være forsigtige, når I åbner bagagen over jeres plads. Vi håber, I har nydt udturen med Thomas Cook Airlines, og vi vil godt benytte lejligheden til at ønske alle en rigtig dejlig ferie her. Og på gensyn om en uge, to eller tre uger måske. Ha' en skøn ferie. Og til alle svenske gæster, og en rigtig skøn semester.